Nå, Ilja Berg, du har røget 2 cigaretter allerede, inden vi startede. Ja, men jeg har jo aldrig røget på den sædvanlige måde, fordi jeg har aldrig inhaleret en cigaret. Ja, det passer nu ikke helt, for når jeg har røget noget hash, så inhalerer jeg jo. Men ellers inhalerer jeg aldrig. Velkommen til programmet Flaskens Ånd, som ud over røg også omfatter vin. Først og fremmest vin. Ja. Gæsten i dag er Ilja Berg, komponist, pianist, kulturpersonlighed, boheme og så videre. 85 år om ganske snart. Ja. Og altså min gæst her på toppen af Lindevej 2 på Frederiksberg, hvor vi tror, vi skal have lys i, have tændt den her sterile lys, fordi det er nu hyggeligt, ikke? Det er hyggeligt. Og det er koldt udenfor. Ja. Du har taget en... Du har taget en flaske med, det aftalte vi i telefonen. Jeg ved, aner ikke, hvordan man udtaler det, for det er ukrainsk, ikke? Det er ukrainsk, ja. Kaperno. Karperne. Okay. Og den aftale, du skulle tage med, fordi du har en historie med Ukraine. Men ved du, hvad jeg har skaffet? Ved en heftig eftersøgning rundt i hele Kongens København i går, der lykkedes det mig at skaffe den her. Prøv lige at se, hvad det er. Du må helst ikke ryste den, for der er meget bundfald. Nej, baron Philip, hold, nej, den minder mig om noget. Chateau Mouton, baron Philip, 1987. Hold da helt op. Ja. Jeg har haft en mand til, det var en anden etikette, og den var fra 1900, og så vidt jeg kan huske, 57. Og den har en lille historie, den der. Fortæl lige den, mens jeg åbner den her. Ja, det var nemlig, jeg boede nede på de centret hos Elsa Græs på Marienborg de Center. Og det der de center, det var jo et kulturcenter, som jeg kom til at bo i 6 år. Ja, som grundlæggende bestod af, at Elsa Græs boede der omgivet af nogle interessante kulturpersonligheder, ikke? Ja. Og kaldte det det center i modsætning til København, som jo var centrum, ikke? Jo. Jeg skal lige rejse mig op for, den her prop, den er ret formulet, fordi den er jo ret gammel, den her, skal du se her. Ej, nå. Oh. Jeg tror, det går. Ja. Nå, der boede du nede, og... Ja. Og havde en flaske af den her, bare en anden overgang. Ja, fordi jeg boede nemlig sammen med, over i noget, der hed Kavalergangen. Mm. Der boede jeg, og der boede også Henrik Stangerup. Henrik Stangerup. Og vi boede side om side. Vi havde hver sit værelse. Og havde det fantastisk hyggeligt. Jeg må lige sige, at nogle af mine allernærmeste venner, det var jo netop Henrik og Elsa. Det var min redning her i Danmark overhovedet. Det skal vi lige komme tilbage med, det med din redning. Men se, det der er sket nu, det er, at den her prop var så formulet, så det kunne have lykkes mig at få noget af den op. Men nu tager jeg så... Se, nu kom nogenlunde... Jeg tror, der måske er lidt smutter. Men hvad var det med den her vin? Ja, det var sådan, at jeg en fagtagelse boede, underviste nede i Flensburg. Og jeg siger en fagtagelse, fordi jeg er jo egentlig ikke nogen rigtig underviser. Men det er en anden snak. Men jeg underviste der, og så pendlede jeg imellem Flensburg og Marienborg. Og så en dag... Så var jeg nede hos vinhandler i Flensburg, og der siger så vinhandleren til mig, at du skal lige prøve en speciel god vin. Og så trak han jo frem med en baron, Philip, frem. Og jeg kigger jo på den, og så ser jeg jo en årgang, og det var en meget, meget fin årgang. Jeg kan altså ikke huske, om det var i 1957. Det var i hvert fald en gammel, gammel årgang. Nå. Ja, det var årgangen, men hvornår var det, du købte den? Det har været i
Det er et godt spørgsmål. 77. Okay. Okay. Deromkring, 77. Den tog du så med til Marienborg? Og så tog jeg den med. Den var vanvittigt dyr. Altså, jeg vil ikke bruge nogen tal. Det var utrolig dyr. Men jeg tog den med til Marienborg, og så tænkte jeg ved mig selv. For lige noget ild. Så tænkte jeg ved mig selv, at den skal jeg fejre sammen med Elsa og Henrik og muligvis nogen til, måske David også. Det kunne der være. Nå, og Henrik og jeg, vi delte jo køkkenet, og vi havde sådan et fællesskab, hvor vi kunne stille viner og sådan nogle ting sammen. Og det gjorde vi. Og der stillede min baron, den stillede jeg op i det her skab. Nå, så et par dage efter, så tænkte jeg ved mig selv, så nu vil jeg lige kigge på den der baron. Nå, og den var der ikke. Den var væk. Og jeg tænkte, hvad er nu det for noget? Jo, den var væk. Nå, og så spørger jeg Henrik, om han havde set den der. Jeg havde sådan en baron. Og så sagde Henrik, nå, den, ja, sagde han, jamen, den smagte jo pragtfuld, sagde han. Og jeg blev rasende, fordi den er jo ikke til at få overhovedet. Jeg blev aldeles rasende, og jeg sagde, at det kan jo fandme ikke være bekendt. Jeg ville have inviteret jer på den. Nå. Og resultatet var så, at Henrik, han kom dagen efter med en kasse med 6 flasker rødvin. Men det var jo, de var så meget pæne, men de var jo ikke, det kunne jo ikke sammenlignes med denne her baron, ikke? Nå, og så sagde jeg, nå, jamen, det er okay. Men så blev vi enige om, eller altså, jeg blev enige om, de der 6 flasker, fanden gav mig, dem skal vi have drukket. Og var vi nogle mennesker sammen, og vi drak jo hele muligheden. Vi var vi har drukket en flaske hver, i hvert fald, plus det løse, ikke? Det kom bagefter. Nå, vi blev altså kanonfulde, ikke sandt? Altså, især Henrik og jeg, vi blev jo meget, meget fulde. Jo, Juri var også der. Juri var der. Juri Moskvitsen. Ja, Juri Moskvitsen, han var der også. Endnu en af bohemerne fra eliten i Midtefeltet, som det kom til at hedde i en radioudsendelse engang. Det skal vi også vende tilbage til. No. Men Ilja, nu er det lykkedes mig at få proppen af den her. Ja. Og som sagt, den var altså også svær at opdrive. Men det lykkedes at finde den nede i en vinhandel, hvor de har sådan et skatkammer, hvor folk kan lægge deres vine til salg, og så kan der komme nogle andre og måske købe den, altså kommission. Og en eller anden havde lagt den her i kommission. Ja. Og når den ikke er blevet solgt, så er det garanteret, fordi den er fra 87, og det er ikke nogen stor overgang. Det er en lille overgang i Bordeaux, og den her vin, det er godt nok en god vin, som du har fortalt, men altså 87, det kan man ikke regne med, kan holde længere. Til gengæld så kan jeg faktisk med sikkerhed sige, når nu ringer min telefon, så må vi lige få slukket, at den er købt i Føtex garanteret, fordi jeg kan genkende etiketterne fra gamle dage. Der var en, der hed Elisabeth Ågaard, som prøvesmagte de her viner og skrev bagpå, hvad det var. Og der står Chateau Mouton Baron Philippe 1987, 5. cru Pauillac. Ja. Det gamle fornemme slot Mouton d'Armagnac fik i 1976 navn efter Baron Philippes afdøde hustru. Dette fine 5. cru slot er nabo til Mouton Rothschild, det er en 1. cru, og begge vine laves af den samme kældermester. Så står der, hvilket druer den er lavet af, og så står der, at smagen er elegant og stilfuld med en blød harmonisk garvesyre. Vinen kan ligge til hen ved 1997-98, men den er allerede flot til vildt og oksekød, prøvesmagt i juli 1990. Ja. Det vil sige, at i 1990, der skrev Elisabeth Ågaard, altså, at den kunne holde til 97 eller 98, og nu er vi altså 2012, så det er godt nok spændende. Ja, det er meget spændende. Nu. Det er nok en røst fra fortiden, det her. Nå.
Ja. Den dufter af noget, ikke? Den jo, har, det er godt. Den har duften i behold, men ellers så er det en afdød, vi sidder med her. Fordi den smager ingenting af. Men lad os alligevel håbe, at den ja, så men kan sprede sin ånd ud i lokalet ja, her og over til dig. Fordi jeg havde faktisk tænkt mig, at det her program skulle være tilbageskuende, forstået på den måde, at du er jo en af de sidste overlevende fra den gruppe, som man, nu siger det for tredje gang, kaldte eliten i minefeltet efter et radioprogram, der blev kaldt sådan, og som var en række boemer, som levede i Indre By i København. Og nogle af jer, I tog på et tidspunkt ned til Elsa Græs, blandt andet Henrik Stangerup og Juri Moskvitin ja, og dig selv. Og, må jeg lige sige... Ja, Henrik boede ikke på Marienborg, han boede i nærheden. Nej, men han har heller ikke været på minefeltet. Det er rigtigt. Juri? Jo, Juri. Var en del af minefeltet. Ja. Det er rigtigt. Og ja, de to blev gode venner senere. Ja, ja. Og du blev gode venner med Henrik Stangerup. Ja, ja. Okay. Ja, og det var Juri, der anbefalede mig at komme ned til Elsa. Fordi vi sad i drop-in i vores standbord. Og jeg sad og diskuterede med Juri, som vi diskuterede altid. Og så kunne Juri mærke, at jeg var ikke rigtig, jeg var i dårlig humør. Jeg var virkelig i dårlig humør. Og så siger Juri, hvad der i vejen? Og så sagde jeg, jeg tror, jeg må rejse tilbage til Tyskland, fordi jeg kan ikke klare det her. Og så siger Juri til mig, hvis du vil undgå janteloven her, så skal du tage ned og besøge Elsa Græs. Og så sagde jeg jo til Juri, ja, det er meget godt, jeg kender Elsa Græs kun fra radioen og fra de forskellige diskussioner og så videre, men jeg kender hende jo ikke personligt. Jeg kan da ikke bare tage ned der til møden sådan. Så sagde Juri til mig, jamen det må du selv om. Hvis du vil dø af janteloven, så skal du selvfølgelig ikke tage dig ned. Men hvis du vil overleve, så tag dig ned. Og det er meget, meget taknemmelig for. Så tog jeg nemlig derned, og det resulterede i, at jeg blev dernede i 6 år. Hvorfor var det, du ikke kunne holde ud at være i København længere? Det er sådan en underlig historie. Det er fordi, jeg prøvede virkelig på her i København at få nogle ben inden for musiklivet. Men altså, det lykkedes ikke. Og om det ligger så i, at jeg har været for mad i Tyskland, eller jeg ved ikke, hvad det var, men jeg fik ikke et ben til jorden her i Danmark. Og så blev jeg træt af det. Det var en af grunden. Men det centret, Elsa og Henrik, de havde reddet mig. Og så var det utroligt interessant for mig. Fordi jeg lærte jo en forfærdelig masse spændende mennesker, ikke alene her fra Danmark, men der var jo også der kom jo alle mulige mennesker fra rundt omkring, fra forskellige lande, og det var utrolig spændende og meget lærerigt. Altså Elsa og jeg, der er ikke nogen, der har diskuteret så meget og røget totterne på hinanden som Elsa og jeg, men vi holdt af hinanden under andre omstændigheder. Muligvis også, fordi vi var jo meget forskellige. Og Henrik, som blev en af mine allernærmeste venner, jeg kan huske en gang, han sagde noget meget sjovt. Han sagde til mig, ja, Ilja, du er en genial tøsedreng. Du skulle læse noget mere, beskæftige noget mere med den franske filosofi, i stedet for hele denne her kalvinistiske tænkemåde, som man har heroppe i Norden. Og jeg tænkte, at man selv dør og fin, ja. Så har jeg besøgt Henrik sidenhen i Paris også. Men det er en længere historie. Henrik Stangerup stjal din Mouton Baron Philippe. Hvordan den har været, det kan du jo så i filosofiens natur ikke vide noget om, da men du aldrig fik den drukket. Den her, den er som sagt... den ligger på sit yderste.
Det må vi sige. Men den smager godt. Men det var ikke mærkeligt, at Henrik Stangerup drak den, fordi han drak som et hul i jorden. Ikke? Ja, ja. Og det gjorde også en del af de andre, Juri, ja, Moskvitin og de andre bohemtyper, hvad enten de så kom nede i Brolæggerstræde eller ej. Ja, jeg spiste jo heller ikke appelsiner. Det vil sige, at jeg var altså heller ikke appelsinfri. Hvordan mødte du egentlig det slæng nede i Brolæggerstræde, hvor I kom til at holde til i en lejlighed, hvor der hverken var varme eller lys, havde nær sagt, men hvor I, hvor I drak som huller i jorden og havde masser af damer på sø. Og diskuterede filosofi og stor musik og spillede på et flygel, ikke? Jo, du kan tro. Det var sådan, at den der lejlighed, den lejede jeg faktisk. Og Claus Herford, han boede i Humlebæk på det tidspunkt. Og du sidder med lighteren selv, ved. Ja, ja. Jeg kan lige tænde for dig. Værsgo. Tager jeg også ind. Jeg inhalerer faktisk. Du inhalerer. Det gør jeg ikke. Claus Herford, han var pianist. Gik, ja, mon ikke. Ja. Men han klarede det altså ikke, også på grund af alkohol. Mm. Nå, men den anden historie. I hvert fald, jeg lejede den lejlighed, og så blev jeg enig med Claus om, at vi kunne jo lige så godt flytte sammen. Man kunne lige så godt komme ind, og så delte vi lejligheden. Det gjorde vi så. Og det resulterede så i efterhånden, at der kom jo vennerne. Husk på, vi var jo kultureliten i København. Det tænkte vi altså selv. Ikke sant? Og det var jo os, man skulle henvende sig til. Kulturen skulle henvende sig til os. Og det gjorde den jo ikke. Så vi måtte jo prøve at henvende os til kulturen. Og det gjorde vi selvfølgelig også igennem store diskussioner. Vi var næsten hver dag nede på Drop-Inde, ikke sandt? Og der havde vi... Det var vores... det foretrukne værtshus dengang, der kom alle, ikke? Ja, jo. Altså, det var jo vores stamværtshus. Altså, ja, det er kultureliten, som var helt der i Drop-In. Nå, ja, og så udviklede det sig jo efterhånden. Men I boede sammen, du og Claus Herford, og jeg har hørt og læst beskrivelser af det. Der var et flygel, som I spillede på. Ja. Men ellers så var det jo ikke ligefrem noget udstyr og stykke med møblement og lejlighedens indretning i øvrigt. Ja, møblement var der i, blandt andet i form af en masse adresser, hvad hedder det? Madrasser. Og disse madrasser var meget nødvendige, fordi vi havde jo hverken lys eller varme, det havde vi jo, vi havde jo ingen penge, men vi havde de her madrasser, og hoveddøren kunne ikke lukkes, fordi låsen var i stykker, og det viste sig så, at der kom altid mennesker fra minefeltet. Først på grund af nysgerrighed, men så blev det jo hængende. Ikke? Og det endte så også med, at altså, om natten, ikke sant, vi lå på de der madrasser, og pigerne kom der jo også. Og så lå vi der og havde det gevaldigt hyggeligt. Og en gang imellem, så skiftede vi til at læse op af 1001 nats eventyr. Til stearinlys. Og det var jo alle tider, ikke sandt? For pigerne? Ja, for pigerne. Og så imellem kapitlerne, så bollede vi jo. Det er jo klart, ikke sandt? Og så til andre tider, så røg vi jo hash. Og det var virkelig Københavns kulturliv. Syntes I? Der var ikke så mange andre, der opdagede her. Du kan tro, der var mange, der opdagede det, men de vidste jo ikke, hvad kulturlivet var. Programmet Flaskens Ånd har besøg af Ilja Berg, som er komponist og pianist, 85 år, og
har medbragt en ukrainsk vin, som jeg, og jeg er som så vanligt Poul Pilgaard Johnsen, nu griber her og åbner, fordi ja. Den her flaske Mouton Baron Philippe, synes jeg, vi skal nøjes med at lade stå og sprede sine gode vibrationer, fordi den er altså død, ikke? Jo, men... Og vi er her jo stadig. Så nu åbner jeg den her ukrainske vin. Hvorfor synes du, at det passede, at du skulle tage en ukrainsk vin med? Jo, det synes jeg, fordi jeg har for nylig været på koncertturné i Ukraine. Og det var... Ja, lyden elsker jeg. Nå. Og den her koncertturné, det var... jeg siger, vi spillede, fordi Alexander Vaulin, som er en russisk pianist, som bor i Danmark, som spiller også flere af mine værker. Og så jeg. Og vi spillede musik af mig. Mm-hmm. Og det var nemlig en festival, det hedder Dialog Ukraine, Dialog Kiev Danmark. Og der var altså også noget fra andre lande. Mm-hmm. Der var fra Rusland, og der var fra forskellige andre lande. Og det var en 10-dages festival. Lad os lige få dine russiske aner på plads, altså dine familieforhold. Prøv at forklare dem kort. Ja, altså min mor stammer fra Rusland. Og min mor... som blev født der, var der indtil 1917, fordi så kom jo revolutionen, og derfor måtte mine bedsteforældre forlade Rusland, som kom til at hedde Sovjetunionen. De måtte forlade det til fordel for Riga, og så lavede min morfar, han startede en margarinefabrik i Riga. Og, men han var dansker? Han var dansk, mm. Ja. Og den her margarinefabrik, den gik så fallit efter nogle år, og så kom de til Danmark. Ja. Og så voksede du op i Danmark og begyndte at... Jeg egentlig voksede jeg op. Jeg blev født i Berlin. Men da Hitler kom til magten, så blev vi der endnu et år, men så i 1934, så måtte vi forlade Berlin, for det var jo for farligt for os. Fordi I var jøder? Ja. Min mor var et fantastisk menneske. Hun blev elev af Stanislavski, og det gjorde hun, da vi... boede i Kiev. Jeg har boet som barn i Kiev 3 år, og der fik jeg min første professionelle, rigtig klaverundervisning, og lærte den russiske klavertradition at kende, og det er jeg dybt taknemmelig for. Og, men min mor var elev hos Stanislavski. Det var nemlig sådan, at i Sovjetunionen, selvom man boede i Kiev, så skulle man som udlænding hver måned rejste til Moskva for at få et stempel i passet. Og det benyttede min mor sig jo af, og blev derved elev af Stanislavski og Stanislavski-skolen, teaterskolen derovre. Mm-hmm. Ja. Prøv lige at smage på den her. Ja. Jeg har smagt på den. Altså en stor vin, det kalder man den ikke. Det kan man ikke kalde den sådan i det vokabular, som vores vinnørder gebærer os i. Men den smager nærmest sådan lidt, jeg ved ikke rigtigt, det er lidt som frugtsaft, ikke? Jo. Men den er jo ikke sød, det er i hvert fald. Den er ikke sød? Nej, den er lille smule syrlig. Ja, jeg ved ikke rigtigt, jeg synes. Jeg synes, vi har et problem nu, for jeg har ikke lyst til at drikke den her. Og jeg synes, jeg heller ikke rigtig lyst til at drikke den anden, som jeg synes, som sagt, er, nej, er død. Men... hvad med, at vi... Men den er drikkelig.
Ja, den seneste her? Ja. Ja, fordi jeg tænkte på at hente en flaske mere, eller en anden flaske. Så kunne jeg jo introducere dig for en vin. Ja, men lad os nu lige før, fordi lad os da bare... Jeg kan godt drikke det der. Okay, men det var fordi, jeg tænkte, at så kunne jeg have lukket dig til at gå ind til det klaver, jeg stod herinde, og så kunne du lige spille lidt, mens jeg hentede den anden flaske. Nå, klaveret. Ja, jo, men det kan Gider jeg du godt. Det? Ja, jo. Så lad os lige gå ind her. Altså, skal med det samme fortælle, at det er i allerhøjeste grad ustemt. Ja. Det er ikke blevet stemt i måske 6 år. Nå, er det ikke? Nej. Se, det står herhenne. Ah, ja. Jeg har arvet det. Ja. Nå. Det må jeg sige. Men spil et eller andet. Ja. Så går jeg ned og henter en flaske, så kan vi se, om vi åbner den, ikke? Ja. Så kan det være, at jeg... Ja. Oj. Oj. Det, man kan jo ikke høre, om det er et A eller et B. Kom med ind igen. Men det er noget, som jeg arbejder med i øjeblikket. Jeg laver nemlig i øjeblikket en collage. Mm-hmm. Men den er en tekst, jeg har skrevet. Så, men den er altså på tysk, og den er meningen, den skal opføres i Tyskland. Og det er en tekst. Jeg kalder collagen Götzendämmerung. Det stammer jo, titlen stammer fra Nietzsches Götzendämmerung. Men det er ikke for ustemt klaver, vel? Jo. Det er det. Nej, jo, det gør ikke noget. Okay. Ja, fordi det skal lyde grimt, eller hvad? Ja, det skal ikke være musik, det skal være lyde. Ikke? Okay, musik, så er der jo en pointe. Musik er jo lyde. Prøv at se, nu lykkedes det mig faktisk at imødekomme begges ønsker, fordi jeg kom lige i tanke om, at jeg havde stående en halv flaske hvid bourgogne ude i køleskabet. Nå! Så jeg behøver ikke åbne en anden flaske, men så gik jeg Nej. Det er ud. Eller op. Og så kan du selv vælge, hvad du drikker af. Ja, nu holder jeg mig lige til den her. Ja. Men det er heller ikke, fordi jeg vil være uhøflig. Omvendt, når vi nu sidder og snakker om alle de der store personligheder, som drak sig ihjel, så må man jo bare huske på, at man har en vis mængde leverkapacitet, ikke? Og så ja, men ved kan du man hvad? Jo så tænke på, hvad vi vil bruge den til. Jamen ved du hvad, det der med at sidde og snakke, og det, jeg snakker altså bedst, når jeg har drukket noget vin. Altså det gør jeg stadigvæk. Mm. Men ikke nok med det. Men jeg skriver også bedre, når jeg har... Jeg kan for eksempel overhovedet ikke komponere et eneste stykke, hvis jeg ikke har lavet noget virkelig god og raffineret mad. Fordi mad, hvad hedder det? Det at lave mad, det er jo min hovedinteresse, mm-hmm. dybest set. Den ligger her, mm-hmm. lighteren. Du har en... Du har en kalot på, som altså herfra, så ser den sådan lidt mosgrøn ud. Det ligner faktisk næsten mos. Det er ikke mos, vel? Det er ikke mos, nej. Der gror oven på dine hvide lokker. Den er fra, variation skal der jo være. Den er fra Georgien, og jeg har flere af dem, men dem har jeg arvet efter min mor. Min mor gik altid med dem her, og det gør jeg også. Du går med kalot hver dag? Både ude og inde. Altid. Fordi det... Er det sådan en særlig kalot til en særlig dag, eller hvordan er princippet? Nej. Alle går
med sådan nogen. Jeg mener, om du vælger du en særlig kalot til nogle særlige dage? Er der noget system i, hvad for en kalot du tager på? Nej, der er ingen system. Jeg vil sige, hvis jeg har noget mørkt på, altså rigtig sort mørkt på, så tager jeg min sorte på, og hvis jeg har koncerter, så optræder jeg altid sådan en fuldstændig rødt. Og der må jeg vel fortælle dig noget skæg. Der har jeg sådan et rødt sæt tøj, som jeg i øvrigt har arvet efter Virtus Sade. Mm-hmm. Og det er altid. Og det er altid på, når jeg giver koncerter. Men så kan jeg huske, at Alexander Paulin, han bad mig om ikke at tage den på i Kiev. Fordi der må jeg hellere tage noget sådan pænt, noget med slips og sådan noget. Og så tænkte jeg mig selv, ja, så må jeg gøre den undtagelse. Så jeg tog noget pænt på. Men det var helt mærkeligt at have noget pænt på. Men vi havde fire koncerter. Men jeg har set nogle billeder af dig, hvor du har sådan nogle slags kjortel på, eller sådan... Nå, du mener en djellaba? Ja. Ja. Hvorfor går du et djellaba? Det gør jeg en gang imellem også. Hvorfor? Fordi jeg synes, den er let og behagelig. Ganske simpelt. Men jeg kan huske en gang, at jeg havde en koncert, det var jeg i København, det var i et galleri. Og der havde jeg kun jellabaen på. Og den der koncert kaldte jeg Kejserens Nye Klæder. Og ja, det skal du altså lige høre ved klaveret. Igen, men det var meget morsomt. Fordi det stykke, som jeg spillede, det er sådan. Jeg sætter mig ganske simpelt på tangenterne, og så siger det vum, ikke sådan. Og så bliver jeg siddet, indtil klangen går ud. Hvorefter jeg så rejste mig op, og folk klappede, og jeg rejste mig op med ryggen til publikum, og bukkede så. Men samtidig med det, så løftede jeg jo op på jællebejen, så folk kunne se alle herlighederne. Okay. Ikke? Ja. Så du satte dig altså med din røv på tangenterne? Røv på tangenterne, og så bagefter viste jeg røv med til svarene. Hvorfor gjorde du egentlig det? Jo, fordi jeg havde sørget for, at man inviterede de fine mennesker. De fine oppe fra norddelen af København. Alle de der fine kultursnopper. Sådan nogen som mig, der skifter den røde vin fra Ukraine ud med en hvid bourgogne. Ja. Men så kan jeg huske, var der en. Og så havde jeg jo lavet noget, en videofilm med en tekst, jeg havde lavet. Det var fra en artikel, jeg havde skrevet en gang i, hvor var det, Berlingske Tidende, ja. Og der ironiserede jeg jo altså med hele det der selskab. Og så folk, de vandrede ud fornærmet. Men der var en dame, som blev, og hun sagde, ja, herr Berg, jeg forstår så udmærket deres filosofi bag det her. Så sagde jeg, ja, sagde jeg så, det glæder mig, hvorefter jeg tog hånden frem, og så sagde jeg, ja, 25.000 kroner, værsgo, jeg vil gerne have 25.000 kroner. Så blev damen fornærmet og gik, selvfølgelig. Men du gjorde det altså, fordi du ville provokere de der pæne borgerskab? Ja, jeg ville provokere de pæne og artige, ikke? Nå, okay. Skål. Skål.
Vi sender flaskens hånd. Ilja Berg drikker rødvin fra Ukraine. Jeg drikker hvid Bourgogne fra Bourgogne. Og Ilja, ja. Du fortalte før, at nede i den lejlighed, I havde i Brolæggerstræde, hvor I så alle jer, der betragte jer som den rigtige kulturelite, ja. Læste I op af 1001 Nats Eventyr for pigerne, og så imellem kapitlerne så bollede I den. Fortæl mig lige, hvordan var det egentlig med damer på det der tidspunkt? Fordi det er jo sådan cirka det tidspunkt, hvor p-pillen lige kommer frem og på markedet, ikke? Hvordan var de i forhold til det med at gå i seng med jer, efter de havde fået p-piller? For det tog de vel alle sammen så? Ja, der kom jo et tidspunkt, hvor damerne blev... De fik den her... kvindefrigørelse historier, og så gik de jo med de der blæer deroppe på hovedet, og så klædte de sig jo som mænd, og så blev de jo de blev så maskuline og sådan noget. Men der var jo altså nogen, som blev ved med at være kvinder, men de fleste af dem, de tabte jo deres kvindelighed, ikke? Jeg har været udsat for sådan en... Jeg har været gift 7 gange, ikke? Sådan, okay, altså... Ja, 3 gange med papir, og så 4 gange uden papir, men altså, jeg har faktisk været gift 7 gange, ikke? Men det var jo altså min fejltagelse. Den er her, lejleren. Værsgo. Men det der med, at p-pillen kom frem, ja. Hvad betød det i forhold til at være sammen med de der piger? Altså? Jamen, det var da praktisk. Det var da mægtigt praktisk. Men betød det en forskel på, hvordan det var før og efter p-pillens fremkomst? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke. Hvis de kunne... Hvis de bollede godt, så var det hovedsagen for mig, om de havde p-piller. Der var selvfølgelig den store fordel med p-piller, at man behøvede ikke at passe på, om jeg så må sige. Det var en stor fordel. Okay. Jeg må vist opgive mit projekt med at forsøge at lave sådan en kultur, samfundskulturanalyse af forholdet mellem kvinder og mænd på baggrund af p-pillens fremkomst. Jeg sagde det faktisk bare fordi, at jeg har hørt set en tv-udsendelse en gang, hvor du og Juri Moskvitin, som nu er død, ja. Talte om den tid og talte om kvinder. Men det var måske Juri Moskvitin, der sagde, at der var lige sådan et lille mellemrum, hvor lige efter p-pillen var kommet frem, hvor pigerne virkelig gik til den, og så ville de bolle hele tiden. Og så kom rødstrømbevægelsen, og så lukkede, og nu er det altså Juri Moskvitins udtryk, ja. så lukkede kussen til igen. Det havde han også ret i, men jeg havde altså den der geniale måde, at jeg fandt dem, som ikke lukkede kussen til. Men det er rigtigt nok, at den tilbøjelighed var der, og det var også rigtigt, at mænd blev også opfattet som avlsdyr. Det var sådan før den her p-pille. Mænd blev opfattet som avlsdyr, og babyen kom, ja, så var der bare med at smide manden ud. Okay. Ja, fordi det drejer sig om, at det er at slægten skal videre. Det er jo sådan, man snakker om, at det er ved at blive i dag, altså at mænd kunne skal opfylde rollen som leverandør af sæd til... Ja. Men ja, det var det allerede dengang? Hvad? Det var det allerede dengang? Ja, det begyndte dengang med det. Altså jeg har jo været udsat for det. Jeg personligt har ikke været udsat for det, men jeg var der sammen med en, som havde været gift eller boet sammen med en anden før. Og hun havde to børn, ikke sandt? Men hun havde smidt manden ud, fordi nu har han jo gjort sin pligt. Mm-hmm. Men du har haft 7 lange, korte eller lange forhold til kærester. Ja, skal vi kalde det koner og kærester? Koner og kærester. Hvorfor går det galt mellem jer?
Ja, ved du hvad? Jeg tror heller ikke, at de rigtig kunne holde ud af, at jeg interesserede mig hovedsageligt for madlavningen og for klaverspillet og for at sidde ved skrivebordet og skrive musik. Og brugte hele min energi til det. Og der blev ikke så meget tid til overs til privatliv. Altså, og det kan jeg egentlig godt forstå fra hendes synspunkt, kan jeg godt forstå det, fordi de vil jo gerne have et privatliv, ikke? Og mit privatliv var jo beskåret på grund af mit arbejde, ikke? Jeg kunne jo sidde hele natten og skrive. Sagtens. Det gør jeg også i dag. Jeg sidder ofte til klokken 4 om morgenen og skriver, og det kan være, at jeg måske kun får skrevet, hvad skal vi sige, 12 eller 14 noder. På en hel nat. Ja, det kan godt ske. Og så til andre tider, så kan jeg både skrive 2 eller 3 sider. Det er meget op og ned. Men jeg er der, fordi jeg har det kører op i hjernen, og det er ikke altid, at det kan komme ud. Altså det ofte så har jeg det tror jeg alle komponister har, så er der forstoppelse. Og jeg har ikke nogen piller eller sådan til at sluge for at lette for den her forstoppelse. Det du siger, det er, at du nok ikke har været let at være sammen med for de Nej, der kvinder. nej, det har jeg ikke. Men de var heller ikke lette. Hvorfor? Men det var jo, altså, det var jo mit synspunkt, ikke? Ja. Hvad for slags kvinder valgte du? Ja, det bedste var, når vi var oppe og skændes. Ikke sådan? Det var så sjovt. Og jeg mener, flere af disse kvinder har i hvert fald haft humor. Og det endte som regel med et stort grin. Og så bagefter et stort bold. Okay. Men alligevel så holdt det altså ikke Nej, det jo i holdt ikke. længden med nogen af dem, vel? Nej, den ene af dem var jeg jo kun sammen med, som jeg var gift med. Men vi var kun gift 3/4 år. Hvad hed hun? Hun hed Annette. Okay. Hvad gik der galt der? Hun kom. Ja, jeg ved ikke, det er for privat. Altså, Okay. Men det det er okay. er privat på den måde, at hvis jeg fortalte om det, så ville enhver kende situationen. Men jeg har skrevet om den i bogen i øvrigt, så privat kan det jo ikke være. Bogen, det er dine erindringer, Ja. en egocentrikers eskapader, Ja. som du har taget med her. Ja. Hvorfor kalder du dig en egocentriker? Fordi det er jeg. Hvad er det, en egocentriker? Det er en, som bruger ordet jeg i stedet for man. For mange mennesker, de bruger ordet man i stedet for jeg, fordi de i virkeligheden vil skjule et eller andet. Altså, det er en eller anden form for selvcensur. At sige mand og mand og mand. Og den selvcensur har du aldrig pålagt dig Jeg selv? har aldrig, lært det der med selvcensuren. Og det er nok en af grundene til, at jeg har haft mine besværligheder. Jeg havde også nogle besværligheder i Danmark. Det er fordi, jeg offentligt har sagt nogle ting. Jeg har sagt noget. Jeg har sagt for eksempel, hvad jeg mener om Carl Nielsens musik. Og hvad mener du om det? Jeg mener, det er røvtrist. Han er jo ellers den store nationale. Ja, men det er jo det. Det er jo det, folk er blevet fornærmet over, åbenbart. Også inden for Du synes, Carl musikkritik. Nielsens musik er røvkedelig? Ja, jeg synes. Ja, altså, bortset fra et enkelt værk, det er hans blæserkvintet, den synes jeg er glimrende. Men altså, ellers, jeg ved ikke, de der symfonier. Nej, ved du hvad,
det er pænt og artigt skrevet, og det er i orden, og det er, men de siger mig ikke noget, altså, jeg keder mig. Hvorfor er han så blevet så elsket i Danmark? Fordi han er tilstrækkeligt kedelig. Fordi Danmark er kedelig? Ja og nej. Danmark er ikke kedeligt i den forstand, fordi der er jo mange, der er mange dejlige ting i Danmark, som jeg nyder. Jeg nyder for eksempel at komme til Danmark og spise fisk, delvis fordi det er frisk og dejligt, og delvis fordi det er så billigt her i forhold til Tyskland. Det er jo vanvittigt dyrt. Og så har jeg nogle meget gode venner i Danmark. Og du bor skiftevis i Danmark og i Tyskland, ikke? Ja, ja. Men, hvad, men det var så det gode. Hvad er så det dårlige? I Danmark? Ja. Ja, altså, jeg synes, kulturpolitikken er nærmest håbløs. Og jeg er meget skuffet over, nu har Danmark jo fået en ny regering, men jeg synes er glimrende, at der er skiftet regering. Det synes jeg er i orden. Men så har de jo fået en kulturminister. Jeg kan ikke huske, han hedder Uffe Elbæk. Elbæk. Ja, han bor lige hernede om hjørnet. Nå. Og ved du hvad? Nej. Når han vil skære ned, for eksempel på Det Kongelige Teater, og han vil skære ned på ditten og datten, han vil skære ned på det, man kalder klassiske musik, til fordel for den der, det man kalder rytmisk musik. Jeg kan nu ikke forstå, hvorfor det hedder rytmisk, fordi altså klassisk musik er der også, det er der også rytmisk. Jeg ved ikke, hvad de tænker. Men du er ikke vild med rockmusik? Jeg er rock. Du er ikke vild med rockmusik? Nej, det kan jeg ikke sige her. Nej, bestemt ikke. Du synes, det er værdiløst? Totalt. Jeg synes, ja. Ved du hvad? Mange af de der rockfolk, det er så, jeg synes bare, det er så morsomt, at de kalder sig komponister. For det første kan de ikke noderne, for det andet, så hvis de skal sætte to akkorder sammen, så gør de det over computeren, og det hele kører over computeren. Og så dem, der kalder sig sangere, jamen herregud, det er sådan noget med sådan nogle babystemmer, sådan, og så de der tekster, som er fuldstændig indersigende tekster. Altså, du har fået en cigaret i munden, får du lige. Ved du hvad? Jeg går tilbage i historien. Jeg går meget langt tilbage i historien. Jeg går helt tilbage til Beatles. Du, dem tager jeg hatten af for. De er fandme fantastisk. Det er første gang, jeg hørte noget af Beatles. Det hørte jeg nede i München. Der tænkte jeg med mig selv, de har lavet det hele. Hvorfor skal jeg egentlig komponere? De har jo lavet det hele. Altså, jeg var de folk, og så kommer Rolling Stones, hvor flere af de der ting, som jeg også synes, er helt fragtfulde. Men det var i 60'erne. Ikke? Mm. Men hvad der er i dag? Nej, nej, nej. Mm. Altså, ved du hvad de symboliserer? Skål? Nej. Ja, skål i alle tilfælde. Mm. Hvad symboliserer de? For mig symboliserer det den aggression hos mennesket i dag. I dag er mennesket blevet så aggressivt. Du ser med terror og krig og alle de forfærdelige ting, ikke? Ved du hvad? Det er blevet så aggressivt, det hele. Altså hele mentaliteten, og jeg taler ikke om danskere specielt, jeg taler om menneskets mentalitet, er blevet aggressiv og nedbrydende. Ikke? Ilja Berg. Hmm? Henrik Stangerup, som vi startede med at tale om, ja, døde af druk. Ja. Hvor vi nok konstaterer, i hvert fald er en alkoholrelateret sygdom, som det hedder. Ja. Det gjorde også, tror jeg nok, han gjorde
Under andre omstændigheder, så drak han i hvert fald rigtig meget. Ja, det gjorde han. Juri Moskvitin, en anden af dem, vi har snakket om, døde også af en alkoholrelateret sygdom. Claus Herford, pianisten, du boede med, døde også af druk. Hvorfor tror du egentlig, at du er den, der har overlevet længst? Ved du, hvad jeg gjorde? Da jeg så, at det hele endte i druk, så rejste jeg definitivt væk herfra, og så bosatte mig i München. Og det gjorde jeg helt bevidst, selvfølgelig også fordi jeg studerede videre i München. Men jeg blev hængende. Jeg blev hængende i München. Og jeg kom selvfølgelig op her og på besøg og det ene med det andet, men jeg blev hængende. Og jeg tror nok, at det her reddet mig, for det er jo meget muligt, at jeg også for længe siden ville have været død af druk. Nu, og ydermere, så kan jeg sige, at min omgangskreds, og også i dag, de er cirka som regel omkring de 10 år eller mere yngre end jeg. Og sådan har det været altid for mit vedkommende. Jeg kom senere på konservatoriet end andre. Jeg fik min afslutning også senere end andre, og alting har været senere hos mig. Min udvikling er forskudt med 10 år cirka. Mm. Men alligevel så er du så blevet, jo i hvert fald på papiret, 85 år nu. Ja. Så du kommer ikke til at leve lige så længe, som du har gjort. Nej, det vil du jeg da ikke håbe. Meget kortere, end du det har. Vil jeg da ikke håbe. Nej, lige præcis. Nej. Ja, ja, og der vil jeg sige, der er noget i min filosofi, må jeg lige nævne det. Jeg har ingen tro af nogen art. Jeg er ikke religiøs, og for mig eksisterer der kun to ting her i livet. Det er at vide eller ikke vide. Begrebet tro eksisterer slet ikke for mig. Og ydermere er jeg overbevist om, at vi selv bestemmer vores egen skæbne. Og det gør jeg lige til sidste blodsdråbe. Fordi i det øjeblik, at jeg for eksempel ikke har flere idéer, så vil jeg da selv bestemme, når jeg dør. Så gør jeg det selv sådan med ja, nå ja, nu er det ikke fjernsyn, men altså, hvad hedder det? Ja, jeg tager mit eget liv selv, fordi det er min skæbne. Det gør jeg da selv. Og så laver jeg den morsomste happening, jeg nogensinde har lavet mange happenings, men den morsomste happening, det bliver min begravelse. Det bliver skidemorsomt. Jeg håber, du kommer, og du vil dø af grin. Jeg har indtalt på bånd, hvad hedder det, på en CD, har jeg indtalt en tekst, og den kommer op af hullet, op af kraven, for så det bliver skidemorsomt. Jeg glæder mig næsten til det. jeg kan næsten ikke vente. Nej, du kan ikke vente. Jeg kan heller ikke vente, men jeg er nødt til at vente, fordi jeg har desværre for, eller måske heldigvis. Jeg får jo forskellige opgaver. Nu skal jeg ned og spille list i Berlin. Og dine med det andet. Skål. Skål.